Det ser ud som om, at nogen ved et uheld er kommet til at ødelægge min guldfarm engang. Hvem kan det mon være? Hvem kan det mon være? Jeg har ingen idé. Men i hvert fald, folkens, så er vi tilbage med endnu en afsnit af Matrix-serien her. What? Jeg synes bare lige, at jeg kunne høre mig selv i mit headset. Men i hvert fald, så har Alien på hans seneste stream, de nakkede jo den der Wither, ding-a-ling-ding-dong ting. Og der havde de jo brug for en beacon selvfølgelig, det var derfor de nakkede den. Altså, hvorfor skulle man ellers bruge den til pynsen nederst der? Ah, det tror jeg ikke lige. Og så de har brug for en masse guld, så de har købt guld fra 15 diger. Hvor har min endelig chest? 15 diger lagt oveni der. Der var 7 diger i før. Og så tror jeg også, jeg fik 28 diger af, hvad hedder han, Sebot, så han kunne lave en beacon til hans, eller lave en fuld beacon til hans nether. Nej, ikke nether. til hans endfarm. Det hedder Enderman farm. Så jeg scorer kassen. Det er... Hvad? Jeg scorer kassen. Det er problemet. Det er 28 plus hvad? Plus... Hvad var det lige betalt? Det var... 15. Kan det passe? 28 plus 15. Det kan godt være. Så det er i hvert fald 43. Ja, så 43 diger på... Jeg ved ikke, om det er 2 år siden, han betalte eller sådan noget, men i hvert fald, business is going well. Det går fint med alt det der. Og jeg havde egentlig tænkt mig, grund til, at jeg ikke gik over og tjekke det med, er det, fordi jeg havde allerede optaget noget i dag. Der var sådan en lyd på af en eller anden grund, så håber jeg, at der er lyd på nu. Lad en lille lydtest før, plejer jeg ikke at gøre. Men i hvert fald, så, det vi skal gøre i dag, det er, at vi skal lave en lille træfarm, som jeg vil forklare jer senere. Det vil sige, at vi skal græde det store område ud her. Og jeg kan egentlig bare begynde. Sådan der. Sådan der. Det var ret hurtigt. Ja, den var, jeg tror var slet ikke den der græde ud nok. Vi kan lige lukke af, så der kommer monster ind. Så kan lige stå her og snakke lidt. I hvert fald det, vi meget gerne skulle lave i dag. Det er, at jeg har 6 cirkler med hver af de forskellige slags wood, der findes. Også lige for jungle, for der er ikke nogen, der har fundet. Eller jo, Seba har fundet en jungle, men han gik bare lige forbi den. Fordi han er lidt... Han er ikke så klog, vel? Så 6 rundcirkel. Den der vej, desværre kan det ikke være den vej. Så det bliver lidt mere symmetrisk på grund af mit lille fiskeskur, det er lige her. Så det kommer til at fylde ret meget. Vi får nok ikke lavet projektet færdigt i dag. Men i hvert fald, det er derfor jeg... har givet, jeg skal lige ved, se hvordan han er, han er ikke spor god til at lave sådan nogle deals, fordi 4 æg for at låne hans beacon. Ej, ikke 4 æg, 4 stacks æg for at låne hans beacon. Beacon, hun snakker ordentligt. Altså, det var ikke ret meget. Og så gør vi det ellers bare sådan der. Lægger beaconen ovenpå. Ved hvad, altså. Man må kalde mig klog, fordi det er jeg altså bare helt vildt. Så hvad er det for nogle koordinater her? 3, 9, 4, minus 5, 4, 0. 3, 9, 4. Ved I hvad, jeg tror bare lige, jeg cutter. Bare lige her. Nej. Og hvad? 3, 9, 4, minus... Så der er lige i vejen op. Det kan da ikke passe. Der er et eller andet galt med den her. Fordi en leaf, det der, eller en leaf, leaf, den er det transparent. Eller altså, at man kan, ja, yeah. Lys kan gå igennem den, så burde det der også kunne, ja, altså. Hvis det kommer beaconlys op, efter jeg flyttede den, ikke? Fordi, altså, jeg har ikke den store erfaring med beaconlys. Men det burde da være okay, det der. Hvor har vi det? Der. Den der skal væk. Kom nu væk. Amen. Ej, seriøs. Så lærte jeg da noget nyt i dag. Og jeg lærte også, at man ikke kunne blande blocks med guld og iron. Det troede jeg faktisk heller ikke, man kunne i forvejen. Men så jeg ser på noget andet. Men ja, det var så alligevel ikke rigtigt. Det er så nu, at jeg lige skal bruge noget guld eller iron. Jeg er så desværre ikke nok til en helt beacon, altså en fuld, det der er bare en mini beacon. Men ja, jeg gider ikke til at stå AFK ved guldfarm. Det skulle være nu.
Det er nu, jeg har lyst til at optage, så det er nu, jeg skal gøre det. Man skal ikke gøre det, når man ikke har lyst til det. Fordi ellers så bliver det sådan en dårlig video, hvor man bare sidder og... hej allesammen. Hej. I dag skal vi... Ja, altså, det bliver jo ikke rigtig sådan noget, det er egentlig givet at se. Så, lidt guld. Danke. Jeg har kun to guld der, så de her guldbloks, de må være i en anden chest, eller også min ender chest. Jeg ved du hvad, det er fuldstændig ligegyldigt. Og hvorfor hopper jeg altid? Det blev sådan en vane til mig med, at jeg bare hovedet ramte en kylling. Med, og så lægger jeg et æg. Ja. Men jeg bare hopper derude, så jeg bruger min ender pearls. Det har jeg lidt svært ved at huske nogle gange. Don't know why. Så går vi ind her. Haste 2. Eller haste 1. Så done. Så får vi en haste. Kom nu. Der var den. Haste. Så lad os se. Det er ikke... Ja. Er det hurtigere end normalt? Det ved jeg sgu ikke helt. Men det skulle sgu meget gerne hjælpe egentlig. Det vi egentlig også kunne gøre, det var, at vi kunne samle 2 efficiency 4 pickaxes. Ved hvad, det tror jeg skulle vi gøre, for jeg har nok, jeg har nok dia til det. Så har jeg fået enchanted min pickaxe til efficiency i, eller ikke efficiency i, efficiency v. Og ved ikke om, hvad laver jeg der? Ved ikke om det kan være så nok til at bare lade bloksene køre, eller om jeg skal til at haste 2, fordi kunne det være, at jeg skal lave en lille deal med ham der, for han har jo... Han har nok blocks til en haste 2 beacon, så må vi se, om han så er villig til at lave den deal. Ja, jeg tror, jeg smutter hjem til basen nu, og så ses vi eller bare, ja, så ses vi ellers bare ned ved min meget ufattiggjorte træfarm. Josh er ked af det. Anden grund, ja. Man skal jo meget haste 2 efficiency, jeg ved ikke om I ved det nok. I hvert fald haste 2 efficiency V, før det begynder bare at gå helt vildt stærkt. Så man skal jo meget have det allerhotteste, hvis man kan kalde det. Men skal vi i gang en spil? Ja. Skal vi... Jeg er virkelig sprogspasser lige nu. Sådan for tiden, det er jeg altså virkelig. Men skal vi have en speed up? Det tror jeg nok. I'm waking up to så må jeg ikke tjekke mine forholdsregler godt nok, eller taget mine forholdsregler godt nok, så vi bliver nødt til at lave en ekstra indgang her, eller en ekstra bygning herude, som lige går ud af bjerget, for simpelthen at dække resten herinde. Men ja, lidt nederen, men det kan da fixes efter et stykke tid, så lad os lige komme tilbage til den speed up der. I'm
Og nu har Alien, som I kan se i chatten, han dog med grave til hans video, tænker længe, han åbenbart lige skulle optage. Så nu kan jeg godt gå hen og tage resten af hans blogs, det er hans beacon, så. Og jeg kan få haste 2, og så går det ellers bare meget, meget, meget hurtigere. Så det bliver bare sådan uendelig lang speed up. Så vi, vi behøver faktisk ikke dække det af alligevel. Sådan. Her. Okay, vi skal lige over til ham. Så kan I egentlig også lige se hans sted. Jeg tror ikke, jeg spoiler noget, fordi han har allerede lagt en video i dag klokken 3 eller sådan noget. Kan I faktisk lige gå ud og tjekke. Så det er det. Ikke noget link. I går bare ind på vores kanal, hvis det er det. Han har lavet meget. Han har lavet meget, siden jeg var sidst. En hel mur rundt om. Jeg skal bygge derinde, tror jeg. Nej, altså, jeg så hans video, og jeg hørte, det var et eller andet med, at han skulle lave en slags kæmpe, altså, lave glastag rundt om. Han laver sådan en kæmpe by nede under jorden her. Og så laver han glastag rundt om det, oven på det hele, hvis det er det. Altså, hvis jeg har forstået det rigtigt. Så har vi simpelthen bare alle hans beacons blok her. Og så er det bare med at mine dem ud. Jeg skal ikke have hans beacon, altså. Nej. Hvis de despawner ikke, og jeg er færdig. Please. Sådan der. Det var bedre. Og der er så mange zombier, der er dog helt vildt. Og i dag, så skal jeg nok begynde at test streame en lille smule. Se, han er der blandet blokke. Hvorfor kan jeg så ikke? Jeg skal nok begynde at test streame en lille smule, fordi jeg faktisk opdagede, at det er cirka et halvt år siden, jeg sidst streamede, så det skal jeg tage i gang med igen. Og på et eller andet tidspunkt, jeg skal altså finde en bedre måde at sætte min mikrofon på. Eller, ja, et eller andet. Det kan være, at jeg skal flytte på hele min computer eller sådan noget. Fordi jeg sidder ikke særlig godt lige nu, når jeg optager. Det skal jeg lige finde ud af et eller andet. Ja. 25, det ved jeg ikke, hvad man skal bruge det til. Men det er præcis det, der jeg snakker om, eller... Det er ikke det, jeg snakker om, men det er virkelig irriterende, når man trykker, og så kommer man til at lave, hvad kommer man til? Man kommer til at kaste enderpøls, det er det. Ja. Nå ja, du, jeg vil stadig gerne vise jer det her store område, han er ved at grave ud til en landsby. Jeg vil også helt vildt godt lide det der. Når den kommer op som sådan en stor skorsten, så meget skummel ud, lige sådan en Ringenes Herre dværgby eller et eller andet, det ser... Så ret fedt ud. Han burde lade sådan en Ringenes Herre stil hernede. Jeg tror, jeg ved ikke, har vi nok blocks nu? Tror jeg faktisk ikke, fordi der var jo... Vi har 9 mere, end vi skal bruge. Så ja, jeg tror ikke, vi har nok. Men det er ellers bare at grave videre og videre og videre. Men ja. Jeg tænker lidt altså... Nå ja, men vi kan jo faktisk godt blande blocks af en eller anden grund. Jeg tror, det var rundt den der leaf, den var der jo, og den tænkte jeg på, den tændte ikke som en blok, den ikke kunne komme igennem. Men det gjorde det så alligevel, så man kan måske åbenbart godt blande blocks. Ja, det kan godt være, men i hvert fald, vi smutter tilbage til basen om et splitsekund. Åh, hvor er det bare herligt det her, men prøv lige at se, den glider jo bare igennem det hele. Woohoo! Bare ikke lige koldt, det kan jeg heller ikke lide. Og man, det kommer til at gå så meget hurtigere nu. Men jeg tror ikke, der kommer mere speed op, fordi det kommer til at gå lidt hurtigere. Ja, altså sådan normalt grund til, at man laver en speed up, det er simpelthen, at jeg vil nok bruge, hvad hedder det, utrolig meget tid på, at jeg tror, jeg kommer til at bruge 3, 4, 5 timer på at grave alt det her ud. Uden den der. Så med speed up, så bliver videoen lidt længere, så det bliver sådan en utrolig kort video, når man har lagt så meget effort ind til det. Altså man har brugt rigtig lang tid på det. Ja, så i hvert fald, jeg vender tilbage, indtil der sker noget spændende, eller jeg i hvert fald er færdig med det her. Så er vi tilbage efter den her lille speed up ting der, tror jeg i hvert fald. Men det er slet det redigering. Og jeg er sådan set færdig med at grave ud her. I kan se, jeg har, hvad hedder det, lagt nogle små platforme op til, hvor de 6 forskellige træarter skal stå. Altså, der kan for eksempel være birk, der kan være oak, der kan være dark oak, der kan være jungle,
tror man hedder jungle. Så kan der være, hvad kan det være, hvad der kan være? Spruce, og der kan være acacia wood, det der man finder de der savanne. Og en ret sej, eller ret nice idé, jeg egentlig så, imens jeg sad og byggede det her, det var de her rødder, der sådan, altså træerne skal selvfølgelig fjernes, men det ligner lidt sådan nogle rødder, der stikker ned under, nej, det skriver ikke hej. Ligner lidt sådan nogle, hvis man nu har sådan en stor minerum hernede, jeg skal lige have visning på, sådan der, så vil det faktisk ret godt ud med sådan nogle rødder, så hvis jeg engang skulle lave det, så tror jeg måske, det vil være en god idé. Jeg er løbet ind i lidt af et problem her. Som I kan se, så er jeg startet lidt på væggen. Og der mener vi bare skulle fortsætte det her design helt vejen hen. Men som I kan se, så kommer det til at være en slags højde. Eller hvad hedder de der, det er kun spruce-træerne, jeg er lidt. Fordi det er dem, der skal vokse højst. Det der jungletræer er utrolig høje, men hvis I kun vokser dem, eller hvis I kun vokser dem en af gangen, så bliver de ikke så høje. Så I kan se, hvis vi kommer herind, så er den jo tre høj, ret langt væk, det er ikke så meget problem. Men når vi så kommer hertil, og hvis der så vokser et spruce træ her, og det lige skal være over på den anden side, kommer spruce træet så til at røre den der. Så enten skal vi have rykket den en tand med ud til den side, eller så skal vi have rykket den opad. Så det nemmeste, det vil jeg tro, det er bare at rykke den tand den vej, ikke? Hvis jeg nu lige napper en spruce, ikke spruce, men spruce, hvor har vi det herinde, der, nu lige bare napper sådan en, kan vi gå herover og prøve at plante den der, og så kan vi lige lave sådan et lille slags ting af, hvordan det sådan lige ser ud, 1, 2, 3, ikke, så 1, 2, det er sådan der, yep, så har jeg ikke, nej, jeg har ikke noget bone med. Men det er jo nat, så skal vi gå ud og nakke et skeleton eller et eller andet. Bone meal. Nej. Imens så kan jeg lige snakke om noget imens. Den her video skal gerne komme ud sådan cirka 3 dage, tror jeg. Om lidt, skal lige lidt bone meal. Dårligt sted at lade lidt. Sådan der. Ja, sådan cirka 3 der, og som I ved, så, altså jeg kan jo bare optage en PvP-video, som jeg bare kan lægge op, men jeg vil ikke helst ikke have min main-serie til at være PvP-videoer. Det er Aliens Gigabase, der er nok i gang med et rimelig stort projekt. Jamen, jeg kan godt, I ved at der er, og så med den her video, der er rigtig, rigtig meget proces. Jeg har nok brugt 4-5 timer off-cam på det her. Hvis jeg nu lavede lidt mindre proces i min video, og så bare, man kan sige, sætte jer mere ind i, hvad der sådan er, I laver, og diskutere alle problemerne med mig selv, eller med jer, kan man kalde det. Så næste gang, jeg har et slags problem, så kan man lige gå hen og recorder, snakke om det, så kan man lige bruge 2 minutter på det, fordi jeg gider ikke have sådan nogle 10 minutters videoer. Jamen, det er et skeleton, jeg skal bruge, nu har jeg ikke mere med, selvfølgelig. Kommer en zombie, fantastisk. Han burde kunne indhente mig, please. Sådan der. Jeg håber ikke lydene er for høje, hvis de er, så undskylder jeg. Og jeg skal bare bruge et skeleton. Kom nu med det. Der sad jeg der. Er der en witch? Ja. Det er ikke godt. Det er bare lidt af skeleton, så det bliver ved med at skyde på mig. Men der er også en witch, det er ikke så smart. Den witch der skal må meget gerne lige dø. Kom nu. Please PvP med Josje. En gang til. Nej, sådan. Nu står de skyder på hinanden, de der skeletons. De æder mig med kloge, de er. Jeg har 3 bomber, så håber jeg bare, det er nok. Nu kan jeg godt sove. Så skal lige gå hen der og kigge. Og lidt off-cam, så kom Hero egentlig lige på besøg, fordi jeg hjælper med at fikse hans computerlæg. Så jeg bare lige lave en slags episode med mig som tak eller et eller andet, vil jeg tro. I hvert fald lidt den stil. Synes, kan vi ikke skrive til ham. Så sover vi da imens det nu. Hvis han har ligget i seng, siden han skrev sove, så kan han ikke ligge der længe. Det kan også være, han var lige ved siden af, sådan noget, det ved jeg ikke. I hvert fald, vi kan faktisk gøre sådan der. Og så har vi et lille hul der. Det er simpelthen så smart. Ved du, hvem der bor i en ørken, normal ørken? True.
tror jeg. Jeg har i hvert fald set på, så altså jeg kan selv være ude her, men jeg har i hvert fald set på en af Sakis videoer, True Boy Nokken, vil jeg tro. I ser den rammer, så vi skal flytte den en mere tilbage. Jeg tager lidt skål her. Så vi er faktisk godt. Så jeg tror faktisk, vi kan gøre sådan, at jeg bygger den her videre. Og så afslutter vi videoen eller sådan noget, fordi så kan jeg få uploadet en video lidt hurtigere. Og i enden af den her video, så vi skal nok gå i gang med at bygge egentlig. Ja. I slutningen af den her video, der kommer en lille outro, som nogen af jer sikkert ved godt, hvad det er. Eller nogen af jer ved sikkert godt, hvad en outro er, så det behøver jeg nok ikke forklare så meget af. Ja, problematisk lige lidt spruce wood her. Er der med, vi skal bruge... noget grønt. Hvor har vi? Der, grønt. To oak. Noget oak. Hvor har vi jo noget oak? Der, der. Wow, der er faktisk ret meget. Ja. Hvad var det nu, jeg sad og snakke om? Ej, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg sad og snakke om nu. Amen for filen da. Nå, så kan jeg snakke om noget andet, jeg har hørt om. At Amazon... Amazon, eller hvordan jeg... Hvis jeg nu udtaler det rigtigt, så er de i hvert fald, skulle de i hvert fald være begyndt at... eller i fremtiden skulle de begynde at bygge med... Eller sende post, levere med robotter. Hvis du har sådan en Amazon Prime account, eller hvad vi nu kalder det. Så burde du simpelthen kunne få din... hvad du nu end har købt. Prøv at se, altså... Jeg gad faktisk godt have det, hvis de, altså hvis det nu kom ud i 2016... Sidder man der på et stream, folk synes, man skal have et eller andet nyt spil, der udkommer, så sætter man bare lige på Amazon, så flyver de ind i deres, ja, venlige knapper, der reloader landskabet. Det er F3 plus A, sådan der, så kan vi snakke videre, så ved jeg også det. F3 A, det reloader landskabet. Jeg skal nok bygge, mens det bliver ved med at glemme. Mad. Sådan der. Ja. Skulle have nogle slaps, ja. Men i hvert fald, så ville de sætte nogle... de ville sætte nogle droner op, som man kunne flyve alt afsted på en halv time eller sådan noget. Hvilket jeg synes er ret amazing. Så hvis du for eksempel bor i Danmark, så... Altså det som jeg vil sige, du sidder på... Åh, skal jeg længere ud. Sidder på en stream. Folk synes, du skulle spille det her spil her. Så ja, du kan jo ikke streame 3 dage, eller hvad det nu er, der normalt tager for at hente sådan noget. Så kan du lige bestille på Amazon, og så får du det i løbet af en halv time. Det vil simpelthen bare være smart. Jeg kan sende en link til det nede i bunden, hvis det er. Det er noget, jeg hørte om på BWO's video, hvilket jeg synes var ret interessant. Og sådan noget næste generations total high-tech teknologi ting, vil jeg tro. Nogle af problemerne ved det, vil jeg tro, er, at de kan jo ikke rigtig... Ja, så hvis de burde flyve dem ret højt op, så folk ikke skyder dem ned, sådan der. Fordi det ville være lidt... hvis du nu lige går rundt, så ser du lige sådan en flyvende Xbox op i luften, så skyder du der bare lige der ned. Så er det lige en Xbox. Det ville ikke være så smart. En anden ting, hvis du nu, som BWO har vist også snakket om... hvis der nu er GPS sender på, og så der står din adresse, det er 2 meter fra din hoveddør, og den så kommer til at droppe den af oven på dit tag, eller ned på vejen, eller sådan noget, og så kommer til at køre den over, det er heller ikke så smart. Nej, det er det egentlig ikke. Og har vi noget stone brick? Og der var noget andet, jeg snakkede om, lige før jeg skulle til at begynde med det her. Nu kunne jeg ikke huske det, fordi ham der ilden, han blev ved med at spørge om alt muligt, jeg skulle bare lade være med at svare. Alligevel alt for meget af mit selskab. Der skal være nogle lamper derinde i midten. Ej, det kunne faktisk se ret fedt ud. Med skiftende dybde i det her. Wow. Det ser faktisk nice ud. Hvis jeg nu kunne flytte dem begge to en længere tilbage. Ja. Der skal jeg da 2 tilbage. Mor. Ja. Jeg tror, det er nok byggen for nu. Prøv lige at sætte dem der mere tilbage. Og så
tror jeg, vi prøver at lave tre af dem her, så vender jeg tilbage lige om lidt. Og så kan jeg simpelthen ikke huske, hvad jeg gerne vil snakke om. Men i hvert fald, som altid, så er jeg tilbage om et splitsekund. Og så er det faktisk done. Jeg synes, det ser utrolig fedt ud, det der. Den sidste lille ting, det er vist, at... Nu siger jeg... 1, 2, 3... Ja, de der trapper, der kommer til at røre, det havde jeg ikke lige set, men... Ved du hvad, nu gider jeg ikke, igen, der det mere, så... Nu bliver det sådan der, hele vejen hen. En frem, en tilbage, en frem, en tilbage, hele vejen hen. På begge sider af væggen, så må vi finde ud af, hvad vi gør med de to ender. Vi skal også have en gang der, en gang her. Og så lader et eller andet i spidsen, vi mangler slof for alt det der. Man har forsluttet nogle træer. Og jeg klipper, fordi jeg lige fik en sok fed i hovedet af min far. Af en eller anden grund. Han er lidt skør nogle gange. Ja. Yeah. Men egentlig, det vi sådan er mening med det her gør, det er, jeg tror, jeg vil lave sådan et... jeg tror ikke, der kommer til at være noget storage room herinde. Kommer måske til at være sådan en... Jeg ved ikke, double chest eller sådan noget. Lige her, hvor man så kan lægge tingene ned, og så er der en masse hoppers, der går over i en... en chest i mit normale hus, som jeg skal have lavet på et eller andet tidspunkt. Og mit normale hus, det giver så... undskyld, jeg er stadig lidt snottet, men i mit normale hus, der kan jeg så lave en... item sorter, som så sorterer de forskellige stykker træ ud i en chest. Og så acacia wood og birch wood, i hvert fald birch wood, det kan så lave om til charcoal, så jeg har uendelig kul, hvilket bliver fedt, fordi jeg bruger aldrig nogen sådan birch wood. Jeg synes, det er den grimmeste blok i hele spillet, hvis ikke man tæller stone og sponge med. Men i hvert fald, jeg tror faktisk, det var det for det her afsnit. I må undskyld, at jeg stadig er en lille smule syg. Jeg kan ikke rigtig gøre for det. Ja, jeg kan ikke bare aldrig være med at lave video indtil jeg får kølet, for der kan godt gå flere måneder. Ja, det ville ikke være så smart. Ja, der var en anden ting, jeg gerne lige ville sige. Hvad var det, det var? Ja, i må undskyld, hvis det var lidt kedeligt, fordi jeg ved, i starten, der var jeg lidt... efter så lavede jeg et par... på videogame, jeg lød lidt deprimeret i starten, det ved jeg ikke. Det må jeg lige skrive, hvad jeg selv synes der. Men i hvert fald, når jeg ikke er forkølet, skulle jeg gerne lyde lidt mere opredet. Nej, ikke opredet. Lyde lidt mere glad, fordi så... Man kan ikke have den der snottede stemme, når man er... Man kan ikke være glad, når man har sådan en snottede stemme, vel? Det bliver bare lidt akavet, kan man kalde det. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald... Det var det for dengang. Håber, I kan lide videoen. Og vi ses.